Der var engang en prinsesse, der var fanget i et ligegyldigt tårn. Hun var forbandet med, at hun var om natten ville blive til en orker. Hun var bevogtet af en drag i et tårn. Det var et meget farligt drag inde i det største tårn i det højeste værelse. Mange mennesker prøvede at befri hende, men de kunne ikke, fordi de var homo. Men en dag kom der en mand, troede hun. Ja, det var lidt træls for hende. Men så det var godt nok noget lort. Aha. Så dreng, vi skal dræbe en stor grum skabning. Ja, mand. Ja, kom så. Ja, kom nu. Ja, skidt på os. Kom nu, ja. Han er derinde. Jeg spiser ham. Og nej, han er rigtig farlig. Ja, og han spiser dine knogler, og han dræber dig. Hvad så, drenge? Skal vi hygge os? Nu synes jeg, at de skal hente mig nogle gifler, ellers bliver jeg meget sur. Nej, vi vil hellere have kage. Nej, vi skal have gifler. De er faktisk på tilbud i Netto i øjeblikket. Køb lige nogen til mig. Nej, det er vores gifler. Den er ikke farlig. Nej. Jeg skal have mine gifler! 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 Mor? Og det er så her, at I henter gifler. God idé. Og kom tilbage om 2 timer. Oh my god, er det gifler? Jamen, den skal jeg nok gemme derovre. Ja. Vi vil have gifler. Vi elsker gifter hele dagen så meget. Vi vil putte dem i vores toilet, ja. Oh yeah. 3 gifler for heksen. Næste. Hvad er det for et sted? Ja, luk nu den dør. Godt. Mor, jeg vil have spurgt. Ja, jeg har sådan en lille grim dukke. Jeg er ikke en dukke, jeg er en rigtig dreng. 10 Robux for det forheksede legetøj. Næste. Jeg har et æsel, som kan tale. Sådan en står i 10 gifler. Kan du bevise det? Kom så, dit fedt dyr. Tal. Kom nu. Nå. Sker der noget? Nej, men han er lidt nervøs. Altså, sådan en der, han kan sagtens tale. Jeg sværger. Kom nu, tal nu. Altså, før han bort, altså, en lille... Nej, jeg sværger, han kan tale. Jeg elsker at tale. Jeg er rigtig taldyr. Hvad er grim dyr, mand, altså? Kæft. Nej. Jeg kan flyve! Han kan flyve. Ja, nemlig tabere. Nu vil jeg ud og købe gifler. De er på tilbud i Netto.
Taber. Ej, jeg smutter. Nej, hvad sker der? Nej. Fang ham! Kom her, dit fedtdyr! Nej, jeg skal Kom løbe. her! Nej! Hjælp nu. John, Jeg er hvad fanden er duked. du gang Kæft, de i? er dårlige, mand. John! Duked. John, tag ham! Jeg elsker det her træ. Jeg elsker at løbe ind i det. Nej. Kæft, en røv, mand. Kom så, John. Vi har ham nu. Ja, mand. Syg. Med befaling fra den lille franske mand, så er vi lov til at arrestere dig. Nå, har I det? Du og hvilke mænd? Ha? Scheisse. Siger jeg.